got damn right, jeg kunne hit it. Fuck de andre bitches, ingen gør det lige så godt, nah. Så fuck om de vil fuck mig. For damn girl, du er wifey material, og din body den er banging som en criminal. Så prøv at høre mig nu, vil du ikke være med den på min cereal? Det jeg visker i hendes ører. Fuck alt det der må jeg lige forstyrre. For jeg er straight pervin. Jeg skal bare have hende med hjem i min seng. Klokken er 10, jeg gider ikke blive længe. Spottede hende allerede bare 10 minutter inden. Approached hende, glemte at putte hånden i lommen. Så det var der omkring at Mr. Boner ankom og sagde: Hey, du kan se jeg har øje. Indenfor, når jeg vågner, vil jeg ligge med dig. Du gør det godt.